Jeg skal her give et lille kig på Umbraco 7. Jeg starter på forsiden her i Silkeborg for at lige vise, hvordan det ser ud. Selve forsiden har jeg liggende her med billeder, med menupunkter, med slideshow, med tekst hernede for neden og med nyheder og med vores faste adresse liggende her allernederst for neden. Over i Umbracoen ser det således ud. Overskriften her, brødteksten kommer herover, og bundteksten er hernede, adressefeltet, som jeg viste hernede for neden. Billederne, de indsættes her på næste fane. Til at starte med logoet, som sidder heroppe i toppen. Og her har jeg tilføjet 4 billeder, som er de 4, du ser her med fodbold, graven, Westernudvalget og indendørs. På siden får du også gengivet nyheder. Det er dem, du ser hernede over til højre. Og det bliver styret herfra. Nyheder vises på forsiden. Flueben her, vis nyheder. Hvor mange nyheder vil du have vist? Jeg har valgt at sige, at jeg vil gerne have de sidste 4 nyheder vist. Og det vil sige, at den tager de sidste 4 heroverfra. De lægges ind herovre i Umbracoen under nyheder. Og jeg kommer tilbage til lidt senere, hvordan de lægges ind. De øvrige faner heroppe, navigation. Her kan man bestemme, om siden ikke skal vises i navigationen. Og eftersom det er forsiden, så giver det ikke ret meget mening, at den ikke bliver vist. Søgemaskineoptimering. Her bør man sætte sidens titel ind. Diverse søgeord bør sættes ind, og diverse keywords, for at man bedre kan finde den her i en søgemaskine. Også den her kommer jeg tilbage til lidt senere, hvordan man bør sætte sådan noget op. Endelig er der fanen med egenskaber, og her står standardoplysninger for, hvornår den er oprettet og hvornår den sidste er redigeret. Hvad er det for en dokumenttype, der er blevet brugt her? Hvornår skal den udgives, og hvornår skal den tages ned igen, altså ikke udgives som sådan, men fjernes igen, hvis det er. Og igen, det her det er forsiden, så det giver ikke nogen mening at fjerne forsiden. Vi kigger igen herude på, hvordan selve siden ser ud. En smart funktion, når man kommer længere hen i systemet, det er den her lille grønne knap. Når man er logget ind i Umbracoen første gang, så dukker den her op, når man kigger på siden. Og det vil sige, skal jeg ind og redigere den her side, nu er forsiden rimelig nem at finde, men lad os sige, at jeg er lidt længere nede i strukturen og ikke helt sikker på, hvor det er, jeg skal ind og redigere. Jamen trykker jeg på den grønne knap her, så bliver den side, jeg står på, automatisk åbnet op, og jeg kan redigere. Dermed skal jeg ikke ned og kigge i strukturen herovre og se, hvor var det nu, jeg var henne af, og så videre. Den finder ind på den side, det nu skal være. Det er rigtig smart. Jeg har også nogle top-menu-funktioner heroppe. Idræt og motion, arrangementer og stævner, resultater, om firmaidrætten, og så har jeg ydermere nyheder og sundhed. Disse er taget, hvis du ser fra strukturen her. Jeg har idræt og motion, arrangementer og stævner, resultater, om firmaidrætten, og jeg har nyheder, og jeg har sundhed. Hvis jeg nu synes, at sundhed er en af dem, jeg faktisk godt vil bruge noget mere plads og have vist på forsiden, så skal jeg bare sortere rundt på det her. Hvis jeg i nævnte eksempel godt vil have vist sundhed, så højreklikker jeg her og vælger sorter. Så kommer sundhed hernede, og så siger jeg, den vil jeg have op der. Siger gem. Så prøver vi lige at opdatere ude på forsiden herude. Så rykker sundhed ind her som en af de 4 hovedmenuer, og om firmaidrætten rykker op som en undermenu herop. Fortryder jeg dette og vil have den anden menu tilbage igen, så går jeg ind og vælger sorter og siger, om firmaidrætten vil jeg godt have før sundhed. Siger gem.
opdatere ude på siden, og så har jeg om firmaidrætten vist igen. Billeder til forsiden skal gerne være i bestemte format for at passe ind i kasserne herude. Størrelserne på dem står herinde under billeder på forsiden. De 4 billeder jeg har vist, de skal være 400 x 300, og slideshow skal helst være 1189 x 433. De kan også have andre størrelser. Det kan give lidt uhensigtsmæssigheder, og det skal du bare teste rundt med, hvis du synes. Men det mest optimale vil være de størrelser, der står beskrevet her. Jeg vil lige prøve at vise lidt, hvad der ligger under de forskellige faner. Idræt og motion gælder typisk sådan noget som fodbold, badminton. Så har jeg en idrætsgren stående her, som jeg ved lidt omtanke siger, om den skal jeg nok ikke have stående alligevel. Den vil jeg lige vælge at få gemt væk af vejen. Så jeg går ind under idræt og motion. Så har vi den, der hedder League of Legends. Herinde under vil jeg vælge navigation. Vis ikke i navigationen. Gem og udgive. Går vi lige tilbage her. Kigger på idræt og motion igen. Og så forsvandt linket herover. Der er også en anden ting, jeg lige har lagt mærke til. Det er, du kan ikke se det lige her, men hvis jeg lige viser de faner, jeg har åbnet heroppe, så har jeg her stående idræt og motion i Frederikshavn Firmaidrætsforening. Og nu er det jo så sådan, at det her det er jo en side for Silkeborg. Det går vi lige ind og retter herinde under sidens søgemaskine optimering. Her idræt og motion i, så kan vi jo ændre den til Firmaidræt Silkeborg. Sådan der. Silkeborg. Det er svært at stave til. Sådan der. Og igen her under meta keywords vil jeg lige skrive Silkeborg i stedet for. Gem og udgive. Og vi kigger herover, trykker på idræt og motion, og kan se heroppe idræt og motion i Firmaidræt Silkeborg i stedet for. Måske har du bemærket, at herover til højre har vi fået reklamer. De bliver trukket ind fra forbundets hjemmeside, og der ligger de første 5 reklamer herover. Disse vises kun på de her underliggende sider, det vil sige idræt, motion, arrangementer, stævner, resultater om firmaidrætten og de andre heroppe. De vises ikke ude på hovedsiden. Dette styres herinde fra hjemmesiden af, hvor du herinde under idræt og motion kan gå hen på højre spalte. Hent ikke indhold fra firmaidrætten. Gem og udgive. Så vil du, når du opdaterer her, have det hele for dig selv. Så kan du selv lægge billeder ud, hvis du vil det. Men som standard er den sat til, så man får hentet indhold fra reklamebilleder fra firmaidræt.dk. Og så den tilbage igen. Ligeledes under arrangementer og stævner, igen højre spalten er fyldt. Og her er der således plads til at fylde diverse arrangementer og stævner ind. Her på hovedsiden har vi valgt at lægge et stævne ind. Men man kan også lave de underliggende stævner herover til venstre. Så har jeg valgt at få vist resultater. Her kan man se de forskellige resultater, der er blevet lagt ind, og for eksempel fodbold 7-mands C-række. Det her det er lavet igennem Supernova Online. Det er altså resultatvisning fra forbundets hjemmeside, som bliver trukket ind her. Og det viser jeg, når jeg kommer over til den side, der hedder resultater, hvordan det gøres. Men pænt ser det ud. Lidt for meget luft kan jeg godt se her, men det retter vi lige til. Endeligt så har vi om firmaidrætten herover. Der har jeg sådan skrevet alt ind, som jeg synes det her det handler omkring, hvad firmaidrætten går ud på. Hvad er vi for nogen? Hvad har vi for nogle regler? Hvad går firmaidrætten ud på som helhed? Herinde vil du også kunne finde diverse kontaktpersoner. Og det smarte ved dem, det er, at de kun skal oprettes et sted. Og det viser jeg også lige.
Alt hvad du skal bruge kontaktpersoner, om det så er til at vise i bestyrelse, eller det er til at vise under selve aktiviteten, det opretter man kun et sted. Jeg går lige over i Umbracoen her under om firmaidrætten. Der har vi kontaktpersoner stående. Og hvis vi nu tager bestyrelse, så har vi yours truly med mine oplysninger. Og her lægger man sit navn, sin titel, hvad der nu ellers skulle være på en herinde. Man kan tilføje et billede og endeligt yderligere info, hvis det skulle være. Og således opretter man alle dem, der har noget med kontaktpersoner at gøre. Og man behøver kun at oprette dem én gang. Så er de med i bestyrelsen, så nøjes med at oprette dem der. Er de kun i aktivitetsudvalget, så nøjes med at oprette dem der. Du behøver ikke at oprette dem begge steder. Kun et sted er nok. Ligeledes er det med spillesteder eller aktivitetssteder, altså de steder, hvor vi dyrker vores aktiviteter. De oprettes også hernede, og det gøres under steder. Og her har jeg for eksempel oprettet Silkeborg Stadion, som hedder Maskotpark, men kaldes Silkeborg Stadion i daglig snak. Og igen, de steder man er, vi opretter dem en gang, så har vi dem liggende og kan bruge dem, når vi skal ind og oprette et stævne eller en aktivitet. Det viser jeg også lidt senere. Det er således de 4, jeg har valgt at lægge hovedvægt på min startside. Det kan være, at du vælger noget andet. Det kan også være, at du vælger at kalde dem noget andet. Det er helt op til dig. Hvis du har mere sundhed, end jeg har i Silkeborg, og gerne vil bruge en af dine topfaner på det, så gør du det. Det skal være dit valg. Jeg vil sige, også inden under mine idrætter, der har jeg også henvisning over til for eksempel resultater. Sådan at mine brugere, når de kommer ind, så skal de ikke, der er ikke kun én vej ind til det rigtige resultat, de skal have. De kan finde flere veje ind. Går de ind og ser på aktiviteten, går ind og ser på fodbold, så vil de også kunne se de resultater, jeg viste lige før fra syvmandsrækken. Og lige så vel, når man går ind på arrangementer og stævner, og så skal se noget resultater, så vil der også kunne vises den vej over. For den måde, jeg tænker på, at man bevæger sig rundt på en hjemmeside, er ikke nødvendigvis, at brugeren er enig i den. Så jeg synes, det giver fin mening, at man henviser flere steder rundt. I de kommende videoer vil jeg prøve at kigge lidt mere dybdegående på de enkelte faner, som jeg har valgt at gøre noget ved.